Hej og velkommen til den her video. Det er mig, der er Max Designs DK, eller DK. Og hvis nogen spørger, hvad fuck det her billede er, det er mit logo. Og til det der hvide omkring. Men, hvis I vil have en YouTube-baggrund af mig, så skal I have 20 subscribers. Undskyld, jeg hoster lidt, men et logo, 10 subscribers, har dit logo ikke lige så meget. Og I skal være subscriber til den her kanal. Altså. Og jeg ved ikke, man måske stopper jeg med min gaming kanal. Jeg synes ikke, det er så sjovt at optage gaming mere. Og ja, prøv at se, hvad det er faktisk. Den her grund til, at det der står viser sådan her, det er fordi jeg prøver at få det her der til at ligne stof eller sådan noget. Og hvis nogen skal spørge, det der, det er dem. Den her med pilen er på, det er dem. Hvor det her bare flyder ind som en dej eller en kage, der er ved at smelte. En kage, der sidder. Jeg mener en is, der smelter. Og det her rundt omkring, det er D. Det er D. Et rigtig smukt D. Kæmpe D. Men yes. De der to sidste ting behøver jeg ikke. Og hvis I ikke ser den her I vil jo ikke vide. Og hvis der kommer opdatering på min kanal, så læs lige til højre, hvor der står om min kanal. For der står det der FAQ. Og der står faktisk også, at man skal have 10 subscribers til en logo og 10 subscribers til en YouTube-baggrund. Og jeg træner i gang med at træne lidt i Adobe After Effects, så jeg kan lave introer, men der kommer man nok op på de 50 subs, fordi jeg vil først begynde at lave introer til folk, når jeg bliver god til det. Og på grund af, at nogen, der har under 10 subscribers, eller under 20, får en YouTube-baggrund og et logo, det er fordi, det er mine venner. Og sådan er det, og I må meget beklage, men altså, det er bare sådan, det er. Hej.